To this girls' night out, you know, and I'm Petrushka, and I have some very wonderful friends here today. Hvornår har du sidst fået voksbehandling? Nå, det er et par uger siden, men det går stærkt jo altså. Jeg tænker også mere på min karriere lige for tiden. Det skal man også gøre. Når jeg spørger noget, gik det hurtigt, at du skulle komme i aften, eller hvad? Jeg var lidt hurtigt ud der. Ja, det kan man godt se. Ja, det var bare... Altså den der rødvin der, den burde vi måske gå ned og klage over, fordi at... hvor meget har du givet for den? 50'er. Er den ligesom portvin? Jamen det er... Altså, fuldstændig. Rød lugt bare. Lugter fuldstændig som en gammel portvin. Det er ligesom den der, kan du huske, op med kip? Den, hvor du bare bælgede løs, og så lå der 10 cm bundfald. Ja, men det smagte meget godt. Ja. Hvad var det for noget? Det var også sådan en portvinsvin. Nå. Rødvin. Rødvinsportvin. Jamen hvis vin står lun og varm i lang tid, så bliver den fuldstændig portvinsagtig. Altså. Helt 100%. Det gør den. Det er sådan, man laver. Det er dem, du har inde i det der rengøringsrum på skåringsprocessen, tror jeg. Det er også lidt for varme. Ja, det er der. Jeg har ikke mødt nogen spændende mænd på tiden. Nej, men jeg kan fortælle en god historie. Nå, Hvad er det for en historie? Mona. Vi var til sådan en fest i går hos Line Lette og Connie Maria. Nå. Og så kommer Mona, og hun har så været nede i et eller andet gade. Og så kommer hun tilbage, der havde været saunafest. Temaet havde været sauna. Hvorhenne var det? I sådan en sexklub. Nå. Så hun havde bare spærm på 3 mænd på kjolen, når hun kom. Er det rigtigt? Ja. Og så hun, at det var rigtig spærm? Det sagde hun, det var. Og så blev vi enige om, at så skulle man prøve at slikke, og så skulle man se, om man kunne smage forskel. Smagte du det så? Nej, men det skulle man lave sådan en konkurrence. Nej, Man skulle slikke en kjolekonkurrencen. Ja, slik en plat på kjolen. Slik den. Slik den, siger jeg bare. Slik den. Det er meget sjovt. Ja, det er sjovt. Det er meget rart med rødvin en gang imellem. Men det er helt dårligt noget. Det er blevet til portvin. Den der vin, den er god. Ja, det er jo også en, du ikke har haft med, vel? Hvad har du overhovedet givet til i aften, hva'? Jeg har da givet den her pose slik. Ja, det er lidt mere champagne. Du sælger 1. Ja, jeg synes sælger 1. Der er 2 tilbage. 3 tilbage. Men hvad med dig? Har du mødt nogle interessante på jobbet? Du ved, nogle pedeller, du lige har givet blowjob? Nej, men der var en chef, en overchef, der kom ned og sagde, at min chef var tøsel på en hel afdeling. Altså nede på transvestit arbejdet. Jeg arbejder på sådan et arbejde, hvor alle er transvestitter. Det snakker man altid ikke om. Hvad? Sådan høj i offentligheden. Jo, fordi alle på mit arbejde er transvestitter. Det er sådan et nyt koncept, de har lavet i Københavns Kommune, hvor de ansætter folk, der er transvestitter, kan blive ansat. Så de også kan føle sig normale, ikke? Så alle er transvestitter. Så det er enormt rart. Ja, de er normale, sådan nogle transvestitter. Fuldstændig. Nå. Jeg kender nogle transvestitter, altså. Kender du ingen? Ja, men det er så meget mærkeligt om dem. Jamen altså, det fede med transvestitter er, at de bare fuldstændig, altså de går jo i dametøj, ikke? Men, og mange af dem er jo kun til kvinder. Så de ved faktisk intet om mænd. Altså de er damer i dametøj, altså mænd pik, men altså de føler sig som lesbiske kvinder, og de er sammen med kvinder. Og sådan et tv-program, sådan nogle She-Boys. Jamen så når du går på sådan en arbejdsplads, hvor der kun er rigtige kvinder og transvestitter, så er der kun kvinder. Og mange af dem ved intet. Transvestitter, altså. Hvad? Jeg har lige fået noget i øjet. Nå. De ved intet om mænd overhovedet. Altså, og nogle gange, når de står ude og tisser, og der er et eller andet problem med tissemanden, så kan de slet ikke finde ud af, hvad de skal gøre, fordi de... Ja, så går du fladen, der hjælper. De har ingen, de kan spørge til råds. Det kan være jo problemet ved at være transvestit, har jeg hørt. Ej, kender det, når make-up bliver for gammel, det sådan lugter? Røden make-up. Nej, det er meget natur her på det sidste, kender jeg. Det er bare natur. Oj. Men altså, hvor ligger den hen, den der transvestit ting, sådan noget? Og det kan man ikke sige offentligt. Nå, hvor godt tid. For ellers skal de jo ikke arbejde i fred, så kommer der jo alle mulige journalister ind, der skal spørge dem ud om... Tror ikke, der kommer nogle sultne mænd også, sådan efter sex? Jo, men de er jo ikke til mænd, de er jo til kvinder. Det er kun 10%. Hvad synes du, klædes ud som kvinde? 10% af dem er til mænd. Men de kan jo ikke se, om du er en mand eller en kvinde.
Procent. Hvad er du? Altså, jeg er en kvinde. Jeg har bare fået for mange mandlige kønshormoner som barn. De kunne godt trænge lidt til at Synes, de blive er lidt små. hævet lidt i, eller sådan noget. Ej, man kan ligesom måske få sådan nogle Reiner. sutter til at sætte på. Ej, har I set Reiners, der hedder Brystvorter? Det er uhyggeligt. De er så vilde, altså. Men de er 1 De er centimeter lange. De er Ja. mere. De hænger sådan her nu. Er det rigtigt? De hænger nedad som Ja. sådan en Det er sådan nogle syg, slap tissemand. sådan nogle snabel. Ej, Snabelbryst. hvordan i verden kan de blive sådan? Man går og hiver i dem hele tiden. Jamen, man kan sætte sådan nogle, man sætter på stolben, som ikke skraber gulvet. Nogle høje nogle. Dem tager man, trykker flade, sætter på brystvorten, og når du så slipper, så suger de brystvorten ud i hele den der dut. Så får du sådan nogle lange brystvorter. Ja. Gud, jeg troede, at der var sådan nogen, så de skåne, så man ikke skrabbede som brystvorterne bruger dem. Eller laver ridser på indersiden af dynen. Har du altså nogle gøjler i håret? Hvad skal det være der? Nå, det var bare det der. Det gik lidt hurtigt ud døren en dag. Nå. Au. Du skal passe på, at det ikke falder ned. Måske der var nogen, der gad at hjælpe. Nu skal jeg prøve at hjælpe dig. Au! Undskyld. Au. Pas på skægget. Ellers flot, er det lige blevet afbladet? Ja, jeg skulle lige til at sige det. Ja. Jeg har lige været til afplejning. Hvor er det henne? Gundfrit? Nej. Altså, det er sådan lidt hvad hedder sådan en pirat. Hey, har I set min Piratfrisør. Ja. Må vi se. Nå, wow, hva? De er flotte, hvor er de Hvad fra? var det? Er det Christian Hvor var Laboratoire? det, jeg købte den henne? Var Ja, det ligner, Fakta, det ligner Bianco. Ja. Ja, Fakta 100 kroner. nå, 200 kroner. Nå, det er Det er virkelig godt kopieret. Det er fuldstændig. Det ligner så meget Dr. Lutier, altså. Det ligner så meget leopard. Ja, det gør det godt nok. Men det er bare sådan Jeg noget. tror, de er også bløde i virkeligheden. Det er så bløde og så rare på her. Og jeg bruger størrelse 43, og det her det er størrelse 41, og jeg kunne bare lige smutte ned i den. Men du trans, eller hvad? Overhovedet ikke. Hvorfor arbejder du på det der sted? Jeg har ikke noget make-up på. Hvorfor arbejder du på det der sted? På transestedet? Ja. Men det er fordi, at hvis man skal skrive om sådan et sted, så kan man ikke komme ind, uden at de andre tror, man er trans. Så ved jeg bare sådan noget. Løg. Men det må I absolut ikke sige til nogen. Altså, du er... Det er hemmeligt. Men hvor får du holdt dit hår henne? Aldrig. Ingen steder. Altså, du kunne godt trans. Man kan ikke dreje kameraet sådan. Hvordan? Så skal man kigge sådan her. Nå. Det er da bare en ekstra effekt, så. Jeg kunne også engang med at skulle optage noget, så gjorde det nemlig også lidt. Men det kan de jo bare klippe sammen bag. Det kan man ikke. Kan man overhovedet ikke. Det går bare ud af det kamera op på internettet, og så skal man dreje. Nå. Du drejer sådan lidt. Men man kan klippe lidt i det. Nu er vi også en ret skæv forsamling, så det passer meget godt. Ja. Men altså, du kunne virkelig trænge til en hårkur, skal du? Men jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med det her hår. Det er frygteligt. Bananer. Altså, jeg tror ikke... Bananer? Bare mus nogle Altså, jeg har bananer. prøvet at vaske det, og jeg har prøvet alle mulige hårkurer, men altså... Den er gal med hovedbunden, det er den. Det er ligesom om din hårgrænse den har rykket sig lidt op. Har Hvad den skal jeg ikke gøre? det? Skal jeg spise mange gulerødder, eller hvad? Nej, banankur. Bare kun bananer i. Det er skide godt. Nå. Det bliver lidt mere stift. Og sådan Altså, lidt jeg mere. plejer bare at gøre sådan her. Hvordan gjorde det? Ej, Det virker så godt. ej, hvor godt. Det er Hellas nyeste hårkur. Det er The Juice, min hårkur. Ej, prøv at se. Altså, det her